Jeg hedder Søren Lærke og er pædagog her. Jeg er pædagoguddannet her og har erfaring inden for landbruget. Og der er så også mit største ansvarsområde, det er landbruget, som der er en af hjørnestenene her på Æblegården. Og der har vi en forflok, og vi har en flok køer med avlstyr. Og det afkom bliver slagtet, og vi spiser det også her. Ikke fordi vi er 100% selvforsynende, men vi ved, hvordan de er blevet behandlet, dyrene, og det er økologisk. Landbruget her er en stor del af børnenes liv her. For de skal passes, dyrene og markerne skal passes. Der er lemmesæson, hvor der er lam, der skal hjælpes ud og eventuelt have flaske, og der skal ydes en masse omsorg. Der er kalve, der skal hjælpes i gang. Min dag kan for eksempel begynde kl. 15 om eftermiddagen, hvor man så er selvfølgelig sammen med børn og tøjvask og madlavning og tv-avis og putning. Og så er der en sovevagt, hvor man så sover her, men kan selvfølgelig også hjælpe, hvis der er nogen, der er ked af det eller er syge, og ellers så står vi op igen kl. 6, og det gør børnene også stille og roligt. Kommer op og får deres morgenmad og får en ordentlig start på dagen, og så kl. 8 er alle klar til at kan gå videre i skolen, eller naturteknikmoduler, eller fodermodul, svømmemodul. Og jeg fortsætter så resten af dagen i dagtimerne til kl. 15, så man ligesom har fået et døgn med, har puttet den samme, som man tager op næste morgen, følger også med i skole. Så det hele det hænger sammen. Det er sådan en dejlig døgnvagt, hvor man når at få det hele med. Børnene, der bor her, er lige pt. Imellem 10 og 16 år. Og det, de har til fælles, er, at der har været en skæv start i deres liv. Og der er noget, der skal indhentes, hvor man ligesom kan nå for genoprettet de skader, der er sket, eller man kan sige, de handicaps, der er blevet tilført, er noget, man så skal lære at leve med. Man har lige så kælen som en hund. Og det er simpelthen børnene, der har gjort ham det, fordi de har tid til at tage sig ordentligt af. Altså som udgangspunkt er alle født uskyldige, kan man sige, og rene, forstået på den måde, at der er nogle voksne, der har været omkring de børn her i en opvækstperiode, hvor der er nogle behov, der ikke er blevet indfriet. Og det gør, at vi skal have trænet nogle ting, som der ikke er noget at blive lært i en svær opvækst. Som pædagog her handler det meget om, at jeg er mig selv. Og så har jeg selvfølgelig en faglig uddannelse, som jeg kan trække på, men det handler meget for mig om at være mig selv. Og hvor jeg så bruger den erfaring, jeg har med de børn og unge mennesker, der er her. Men et stykke hen ad vejen er det jo en reserveforældrerolle, man har, men jeg er klar over, at det kun er til låns. Det er klart, at et sted som her, og med den gruppe børn og unge, vi har, opstår der konflikter. Og det skal kunne håndteres, og det skal kunne bruges konstruktivt. Den værstation her har vi bygget sammen med 4 af de yngste her, hvor de i naturteknik skal lære om vejr og vind og verdenshjørner. Og så har der været en del praktiske opgaver med at få den her bygget, og så har vi på film optaget en vejrudsigt.
7 grader med 2 mm vand i regnbygen. Og arbejdet her giver mig en enorm tilfredsstillelse i, at man forsøger at gøre en forskel for den her gruppe børn og unge. Jeg bruger meget af mig selv i mit arbejde her, men jeg får lige så meget igen. Så det er i sig selv meget tilfredsstillende. Tidligere elever har vi kontakt med, og jeg kan se, hvad 4 eller 6 år her på Æblegården kan gøre for de unge mennesker, at der er hjælp at få, og man kan få et anstændigt liv, selvom det har været en hård opvækst. Er du Søren, eller er du pædagog? Med de mange år, jeg har været her, vil jeg nok påstå, at jeg er Søren. Og det tror jeg også mine kolleger og børn og unge her på stedet siger, at det er Søren, og tænker mig ikke som en pædagog. Jeg vil godt være på gulvet og i landbruget med de børn og unge mennesker, der er her. Der har du det bedst. Der har jeg det bedst, og der er det dejligt at køre hjem fra arbejde, og det er også dejligt, når man skal møde igen.